I sidste uge talte vi om nysgerrighed, hvorfor vi reagerer, som vi gør, og hvilke følelser, der ligger bag. Her i uge 21 vil jeg give nogle input til, hvordan vi kan give slip på de svære følelser. Det kan være udfordrende, fordi vores krop er programmeret til at passe på os. Den søger væk fra smerte, også den, der gør ondt indeni. For mange bliver den her redningsaktion en helt almindelig del af livet. Vi sørger for hele tiden at være i gang og distrahere os selv, så vi ikke mærker det, der kræver opmærksomhed. Du kender sikkert følelsen af at styre uden om et bestemt emne, fordi det er ubehageligt. Det er kroppens helt naturlige forsøg på at beskytte dig. Hjemme hos os har vi kaniner, og de har brug for at få klippet kløer ind imellem, hvilket kræver, at vi holder dem fast. Kaninen synes bestemt ikke, det er en god oplevelse. Vi prøver at berolige den, men den forstår det ikke. Den vil bare væk fra ubehaget. Sådan kan det også være med vores krop i starten. Alt i os stritter imod. Men vi ved, at hvis vi ikke tør løsne de knuder, der ligger gemt, eller få klippet kløerne, så vil det højst sandsynligt udvikle sig og indskrænke vores livsglæde. Derfor er det godt at tage mod til sig og i kærlighed og nysgerrighed kigge nærmere på det, kroppen så længe har prøvet at fortælle os. Det er måske noget, der kalder på, at vi sætter god tid af til det og finder de rette omstændigheder. Det kan også være noget, vi får brug for at vende tilbage til mange gange, eller hvor professionel hjælp er en god støtte. Enten fordi kroppen reagerer stærkt, eller fordi der er områder af arkivet, vi ikke selv kan få adgang til. Det behøver ikke nødvendigvis være kriminelle ting, der er sket, men oplevelsen har været så stærk, at kroppen har lukket det inde, fordi det gjorde alt for ondt. Når vi finder frem til sagens kerne, kan vi møde det indesluttede med den rette opmærksomhed og omsorg. Her kan vi hjælpe kroppen med at give slip på tilknytningen til det, der skete. Det handler nemlig ikke om at pege fingre af nogen, men om din krops tilknytning til hændelsen. Hvis vi føler behov for at tale tingene igennem med dem, der var involveret, kan det selvfølgelig være godt, og hvis der var tale om voldsomme, strafbare forhold, kan det være særlig vigtigt. Men det er værd at huske, at det ikke nødvendigvis er den ydre samtale, der løsner kroppens bånd. Hvis den ydre proces er genoptræningen efter en operation, så er det arbejde, du gør sammen med din krop, selve operationen. Begge dele har deres berettigelse, men det er det indre arbejde, der er fundamentet for den varige forandring. Men hvordan lytter man så helt konkret til sin krop? Det er jeg selv stadig ved at lære, men i næste uge der vil jeg prøve at videregive lidt tanker om, hvordan man gør. Tak for i dag, og have det godt, til vi ses igen.